Og på en tredje plads, der har vi katalog nummer 3. Det er derhen, så det er katalog nummer 4. På en anden plads, katalog nummer 3.
Den bedste private. Thank you.
Og på den femte plads har vi... Kameraet, der kan jeg ville se, hvad den får. Ja, det er godt, det er. Sådan en tror jeg, skal ønske mig julegave, for det er så ikke populært.
på en tredjeplads. Også direkte fra Sverige. På en anden plads. Katalog nummer. Okay. Now, page 3 now.